De seneste par dage har der været meget snak om skolekonflikt og lærerkonflikt, og ja, det fik mig til at tænke på, hvor hårdt det egentlig kan være at være barn i folkeskolen, og så det her valg at skrive en lille sang om. Min engelsk lærer Ingrid, hun er ond og strid. Jeg er en kødklump til gymnastik og en Alzheimers patient til matematik. Så Ingrid, Yvonne og Kjell, jeg vil bare lige sige, jeg håber på en lærerkonflikt, så jeg kan få fri. Yvonne og Kjell, Ingrid, jeg ville bare lige sige, jeg håber på en lærerkonflikt, så jeg kan få fri.